Hej, velkommen til King Tips. I det her afsnit skal vi tale om, hvordan man tilpasser et formbart mundstykke. De fleste, der har været på en uges dykkerferie, kender nok til det at blive lidt træt i kæberne af at bide på et mundstykke en hel uge. Man kan få en meget bedre bidekomfort ved at forme mundstykket efter ens tandsæt. Og det er det, vi skal kigge på i dag. Vi skal se, hvordan vi tilpasser sådan et formbart mundstykke her, så det passer lige nøjagtigt til dine tænder. Du starter med at tage dit formbare mundstykke, lige se, hvordan det er bygget op. Vi har et håndtag her, du skal holde på, når du dypper det ned i det varme vand. Så er der et par beskytter her, der sikrer, at du ikke bider igennem mundstykket, når du skal forme det. Og så er der et lille sætning her op, som betyder, at den skal vende opad. Så tager du og koger noget vand. Venter vi lige på, at den kommer op og koge her. Så tager du dit kogende vand og hælder i en kop eller en lille skål, som vi har her. Fyld godt med vand i, fordi vi skal have dyppet mundstykket, så det hele mundstykket kommer ned i, men uden at du kommer op der, hvor det sidder fast på din regulator. Den skal være i 15 sekunder. Ikke mere, ikke mindre. Vi starter tiden her. Tik-tok, tik-tok, tik-tok. Når den har været i 15 sekunder, tager du den op, ryster den et par gange, sikrer du har opad, og tager den i munden og bider sammen i 2 minutter. Når du har haft den i munden i 2 minutter, så tager du den ud af munden og putter den i koldt vand. Der skal den ligge nede i 3 minutter for at hærde helt op. Efter 3 minutter er den hærdet op, og du kan nu fjerne holderen og de her 2 bideskinner. Og nu har den en perfekt form efter mit tandsæt, så lad os prøve den en gang, om den passer. Helt perfekt. Nu er den parat til at montere på regulatoren. Hvis man skulle føle, at den ikke var i orden igen, så kan man rulle det tilbage, sætte bideskinnerne i, sætte holderne i og gentage processen en gang mere. Udover at den nu er tilpasset, så den passer lige nøjagtigt til min mund, så kan man også få den i et væld af farver, så man kan tilpasse den, så den matcher meget godt med ens udstyr. Vigtig detalje. Håber du har fået mod på at forme dit eget mundstykke. Det er virkelig noget, der kan give dig en helt anden komfort, når du dykker, uanset om det er på et almindeligt afslappende dyk eller på et vildt strømdyk, at regulatoren bare sidder fast i munden, uden at du behøver at belaste dine kæber. Har du nogle spørgsmål til processen, så smid en kommentar nede i kommentarfeltet, og ellers så ses vi i vandet.